Til de publikummer, som skulle være nye ankommende, der kan jeg fortælle, at det vi er i gang med herinde i Halle, det er Big Tour Grand Prix, CSI 1 stjernet, sponsoreret af Lodilets. Og det er hovedrunden. Vi afvikler nu her med 75 rytter i alt, og derefter så vil alle de fejlfri, der har været igennem, skyde omspringning. På nuværende tidspunkt har vi 6 kvalificerede ryttere videre til omspringning, og halvdelen af dem, det er danskere. Det skal altså se senere. Ford Force for Rosa McKenna riding Crystal, good time 64.8.